Hej og velkommen til. I dag vil jeg guide dig gennem nogle øvelser, som er relateret til træfasen. Og træfasen i traditionel kinesisk medicin, det vil sige, at det er nogle øvelser, som korresponderer, altså som er gode at lave på denne her årstid om foråret, og som korresponderer med vores lever, galdeblære, medianer. Når vi arbejder med træfasen i relation til et bevægelsessystem som qigong og energimedicin, så er det hensigtsmæssigt, at øvelserne har en vis dynamik og bevægelse, sådan så at vi kan få opløst den stagnerede qi, som vi, som mange danskere i hvert fald kan have en tendens til. Og de her øvelser, som vi skal arbejde med i dag, er effektive i forhold til at opløse eller frigøre qi i kroppen, og så opbygge det efterfølgende. Så det er tre øvelser i alt. Og den første øvelse, det er shaking, Shaolin shaking, som jeg også kalder den. Og det, der er vigtigt i Shaolin shaking, det er egentlig bare, at du står og har en god kontakt til underlaget gennem dine fødder. Sørg for, at vægten er lige fordelt hen over din fod, og så lige står et øjeblik og finder ligesom det punkt, hvor du kan begynde at trække vejret dybere og slappe mere af i din krop. Så tag et par dybe ind- og udåndinger og giv slip på spændinger og stress hver gang, at du ånder ud. Så for knæene er let bøjet. Og mærk også, at der er en god kontakt via dine fødder til underlaget, som sagt, men også, at der er kontakt opad til toppen af hovedet og til det, som vi kan kalde for himlen, eller den, ja, den sfære, som omgiver os. Det opleves som en kontakt via toppen af hovedet. Sådan så vi har kontakt både til jorden og til himlen. Og så ret særlig meget fokus på dine fødder igen og jorden. Og begynd at shake helt nede fra fødderne af. Ligesom et træ, der bevæger sig i vinden og har sendt dybe rødder ind i jorden i øvrigt. Så den fornemmelse af, at vi giver efter for en impuls, som kommer helt ned fra jorden af og går op igennem vores krop. Og i Shaolin Checking arbejder vi også i forhold til rummet, som omgiver os. Og det vil sige, at du kan forestille dig, at du skubber nedad, eller du skubber ud til siden, eller du skubber bagud, kan du også. Og du kan skubbe fremad. Og opad. Bare være afslappet i kroppen imens. Du bliver rystet, som at komme helt ned fra fødderne og gå op igennem kroppen. Og så efterhånden, så falder bevægelsen til ro igen.
Du genvinder det dybe åndedræt og tillader åndedrættet efterhånden at finde et leje, falder til ro igen. Og så lige laver en samling. Stå et øjeblik og slap af, mens åndedrættet gradvist falder til ro. Og måske også du lige kan mærke effekten af øvelsen i kroppen. Hvad er det, den her øvelse lige fik sat i gang? Okay. Så skal vi arbejde lidt med den næste, og der vil jeg anbefale, at du laver lidt større afstand mellem fødderne. Fordi vi skal arbejde med en øvelse, som hedder The Woodcutter eller Brændehuggeren. Og her der folder jeg hænderne sammen sådan her. Og så kommer jeg op på en indånding. Det er en meget enkel øvelse, og der er også rigtig meget fart og eksplosion i denne her øvelse. Og når jeg så kommer ned, så er det med lyd på. På udånding. Ha. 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 Sidste gang. Ha. Så efter den anden øvelse her, skal vi så tage hul på den sidste øvelse for i dag. Og den sidste øvelse hedder Pushing the Ocean Wave. Og jeg guider lige så stille. Men jeg vil lige først og fremmest fortælle lidt om benstillingen. Og fordi hvis du, jeg tror lige jeg gør det, så jeg står lidt for skudt i forhold til kameraet. Så det jeg gør i virkeligheden, det er lige åbner op med den ene fod og træder frem med den anden, sådan her. Og ja, jeg kan vise det forfra, sådan der. Så det vil sige, at den forreste fod peger fremad. Hvis du forestiller dig, at du står på en urskive, så vil forreste fod pege mod klokken 12. Bagerste fod pege mod klokken 10. Og så samler jeg min chi. Forestil dig, at du samler energi ind til dit center, som ligger lige under navlen, lidt ind i kroppen. Så vi samler altså chi ind her. Og så fortsætter bevægelsen opad på en indånding. Læg mærke til min forreste fod. Den er strakt, og jeg løfter den toppartiet op, sådan så at vægten hviler ned på hælen, men hovedsageligt på det bagerste ben. Jeg skal nok vise det fra siden af lige om lidt. Og så kommer jeg ned på en udånding, går frem i bevægelsen her, bliver fremme med vægten, mens jeg strækker igennem på en indånding. Set fra siden af, samler chi, sådan her, og går tilbage med vægten på den bagerste fod, samtidig med at løfte op på en indånding. Læg mærke til, den forreste ben er strakt, og hælen er i gulvet. Kigger op. Kommer ned med vægten. Går frem i et stræk på en indånding, og bliver fremme med min vægt hele vejen op. Tilbage igen. Og kommer op med hænderne nærmest som om, at du vil placere målet på himlen.
Vi tager lige en sidste gang her. Kom frem med vægten og lad vægten blive frem. Indånding. Og så skal vi i princippet over, så vi har, nu har vi den, skal lige se lidt tilbage, så har vi den anden fod forrest. På samme måde gør vi som før, kommer op, og når hænderne er ude fra hjertet, så er det, at jeg folder denne her håndstilling her og går op. Kom op på en indånding. Kig op. Gå ned. Udånding. Og kom op på en indånding. Lad vægten blive fremme og gå ind i strækket. Jeg kan vise det mere fra siden igen. Vægten går tilbage, kommer op på indånding. Bliv et øjeblik i stillingen og kom så ned igen på udånding. Gå frem med vægten. Så for hele foden er plantet i gulvet på forreste fod, når du kommer frem og op. Vi tager lige en sidste gang her. Løfter forpartiet på forreste fod og kommer op. En sidste stræk. Og så kunne jeg jo vælge at gøre det til den modsatte side. Så tager vi lige tre til hver side her. Så noget af det, du kan tjekke i forhold til, om du står rigtigt, når du kommer tilbage med vægten, det er en lille vigtig detalje, det er, at dit knæ skal helst være over foden. Ja, faktisk skal det være midt imellem dit hofteled her og din midten af foden, sådan så, at du ikke vrider i dit knæ på nogen måde. Så helt naturligt afslappet afsæt. Kom op og gå ned igen. Gå frem. Og afslut. Så laver vi lige tre gange mere til den anden side her. Op på indånding, med vægten lige frem, stræk, mærkes gennemgående stræk i hele kroppen. Kommer ned.
komme frem med vægten en sidste gang. Samling til allersidst. Så kan du føre den ene fod tilbage til den anden, så du står med et samlet fokus eller samlet fødder. Og lige retter din opmærksomhed et øjeblik ind i kroppen. Mærker effekten af øvelsen. Mærk effekten af øvelsen i din krop. Tillad også åndedrættet langsomt at falde til ro igen. Mærk en dybere ro og stillhed i din krop. Via åndedrættet. Åndedrættet er en rigtig god måde at være til stede i kroppen på. Så hvis du føler dig distraheret af noget, så vend tilbage til åndedrættet og mærk det. Og tillad opmærksomheden at forankres i kroppen igen. På den måde så slipper vi en masse tanker, overflødige tanker, der kommer og går hele tiden, og kan være mere til stede her og nu.